Nu skal vi til at tale om det, der hedder power chords. Power chords kender de fleste guitarister, fordi vi bruger dem rigtig meget, næsten altid. Det er en meget, meget simpel lille akkord, og lad mig lige prøve at vise, hvordan den ser ud. Den består af grundtonen og kvinten. Det lyder sådan her. Hvis du står i en bandsituation, hvor der i forvejen er en guitarist, der vælger at spille power chords, så er der ingen grund til, at du gør det samme. Så kan du vælge at udvide din power chord, og derfor vi kalder det pimp din power chord. Lad os lige prøve at kigge nærmere på, hvad det vil sige. Med udgangspunkt i den rene power chord, vil vi nu prøve at vise, hvordan man kan pimpe den. Først grundtonen. Og ud fra den vil vi prøve at finde dur-tertsen. Den ligger her. Lige prøve at høre klangen her. Så fjerner vi grundtonen og aktiverer tertsen. Det her giver meget mere mening, når vi om lidt skal høre en sang, hvor Mads holder fast i de rene power chords, og jeg står for udvidelserne. Inden vi gør det, synes jeg, vi lige skal prøve at kigge på det samme koncept, bare i mol. Jeg tager udgangspunkt igen i power chorden, starter på grundtonen. Denne gang skal vi finde mol-tertsen. Den ligger her. Vi kan lige prøve at høre, hvordan de klinger sammen. Jeg fjerner grundtonen og aktiverer tertsen. Og det er altså det samme, jeg gør ved alle akkorder. Vi kunne godt tænke os lige prøve at illustrere det, vi sidder og taler om her. Vi skal spille en sang nu, der hedder Chasing Cars af et band, der hedder Snow Patrol. Mads holder fast i power chords, og jeg udvider vores power chord. Jeg pimper vores power chord i form af terter. Til at starte med spiller jeg en terts, hver gang Mads spiller power chords. Og senere i sangen begynder jeg så at lave et melodisk forløb. Det vil sige, at jeg bevæger mig lidt rundt med udgangspunkt i tertsen, hver gang jeg starter en frase. Og er naturligvis ops på, at jeg ikke ramler ind i melodien, som Mads synger. Lad os lige prøve at lytte til det. I det eksempel, I lige har hørt, viste vi jer, hvordan vi kunne pimpe power chords. Jeg spillede en power chord, og Kim han tog tertsen til min basstone. Hver eneste gang, jeg skiftede min power chord, fulgte Kim efter og spillede tertsen det nye sted. Lidt efter lidt begyndte han at udvikle sin rolle fra at bare være en enkelt tone til at være en decideret melodi, mere solistisk, som spillede op til resten af sangen. Men igen følger han hele tiden power chordsene og spiller ud fra tertsen til den pågældende power chord. Nu vil jeg vise jer et lidt sværere eksempel. Hvis man er enig guitarist, kan det faktisk godt lade sig gøre at spille begge roller samtidig. Et godt eksempel på det er Adam Lamberts What Do You Want From Me, hvor guitarfiguren faktisk er opbygget for det her princip. Man har taget grundtonen og lagt en terts på, ikke lige over, men oktaven over, så man får den samme lyd, bare enig guitarist. Det svære er ikke at spille de to toner, eller spille dem samtidig. Det svære er faktisk at undgå al strenge larmen, som kommer, når man slår begge de her to strenge, der ligger meget langt fra hinanden anden samtidig. Men lad mig lige vise jer, hvordan jeg finder frem til de her toner, og så kan vi spille sangen bagefter. I syvende bånd har vi en H-mol power. I femte bånd A-dur. I tiende bånd D-dur. Og i tredje bånd G-dur. Lad mig spille for dig, hvordan det lyder. Hvis jeg nu vil pimpe den, så starter jeg med at finde grundtonen.
har vi grundtonen i H-mol. Tersen i en mol ligger altid her. Jeg vil gerne tage tersen en oktav over. Den ligger her. Og nu tager jeg den sammen med grundtonen. Næste akkord er A-dur. Vi starter igen med at finde grundtonen. Den er her. Og til dur-tersen, den ligger her. En oktav over er her. Og sammen med grundtonen. Næste akkord er D. Her er grundtonen her. Og tersen ligger her, når det er dur. En oktav over, så ligger den her. Og sammen med grundtonen, som var D'et. Den sidste akkord, det var et G i tredje bånd. Dur-tersen, den lå her. Og en oktav over, det var her. Og sammen med grundtonen. Nu har vi alle fire akkorder. Og så er vi klar til at spille What Do You Want For Me. Husk at overføre det, du lærer på den her DVD, til dit eget spil og andre sange. Eventuelt kan du bruge nogle af de tracks, der ligger sidst på DVD'en, og prøve de forskellige teknikker af på de forskellige tracks.